about noon. Just thought that I had to be in Compton soon. Before the day begins, before my mind started bitching about my friends. Han vil bare ud på den tur, sin tur. Du på Thor har en navnebror. Han er hendes egen mænd, Thor. Selvom han er halvt så stor. Thor, muljord, blind spor. Du på Thor har store næsebor. Han snusser sig frem til den mellemstore ostebor, spisebor, bamsespor, sidespor. Thor elsker kylling og lor, sygdor. Ombor begår en heldig pastor. Han er beboer af TV2 Nord. Sammen med sin oldemor spiller de noget billigt, jeg bor. Hey Marker, tilbage til Thor. Thor er tilbage på kontor. Han vil bare super gerne ud på den tur. Han gemmer sig i en bur, for han ikke burde tisse. Burde tisse?